Skal vi lave et bottleflip nummer? Jeg ved faktisk ikke, hvorfor vi gør det. Jeg synes bare, det var sjovt, så det får lov til. Nemt. Lad os bare komme ind til det. Nu laver vi det. Begge to flippet. Easy. Nu laver vi det gennem det her. Easy! Nu laver vi det bundflip oven i jord. Vindueskarmflip. Lukaflip. Hashtag easy. Der var vist den flaske, jeg glemte over i går. Skal vi lige se, om den kan. Den kan jeg sgu godt. Hashtag easy. Hvad synes du om bolleflips? Det er pisse sjovt, at jeg bolleflips. Okay. Hvad er du bedst til? Almindelig bolleflip eller cap bolleflip på lommen? Cap. Er du god til cap? Hvad er din rekord? Hvor mange har du fået i træk? På cap? 4. På cap? Ja. Det er fandme meget. Hvor meget har du fået almindelig? 14. Hold nu, Gert. Nå, telefon ringer. Underhold dem. Nå, hvad er det fed video, Luka? Ja, ret fed video. Den er mega fed. Lige må du se det. Easy! Men det her, det var simpelthen det sidste bolleflip. For i dag. Og vi havde 3 flasker. Men så kom der sådan en dame, som vi brød op med en kælder og tog den. Og det var rimelig nøje. Men vi skal også lave, hvad hedder det, en hjemsøgt kældervideo. For hjemsøgt, det er den i dag. Så glem ikke at like, sub og skriv, hvad vi skal lave næste gang i kommentaren. Det er vi i hvert fald glade. Vi ses i næste video. Peace!